Her kommer en lille panoramafilm over Blue Rock-området. Det første område heroppe, som er et stort plateau, er området, hvor der fra næste år bliver gravet en fluestrøm. Området er på cirka 6 hektar. Nu kigger vi stik mod vest og bevæger os mod syd, hvor vi får et overblik over hele den store sø. Den store sø er i øjeblikket på omkring 10 hektar, men når den er færdigudgravet, bliver den på 12-13 hektar. Det flade område nedenfor, hvor alle NCC's bånd står, bliver udgravet til sø i løbet af 1,5 til 2 år. Går vi videre rundt, kommer vi til selve Blue Rock huset, hvor der både er toilet til damer og herrer og et opholdsrum, diverse automater og p-plads. Så selve dæmningen med den lille sø på cirka 4 hektar bagved. Hele projektet forventes at være færdigt i 2010.